her, der skal til Frydenløs, der hedder Charles Schmidt. Ja, det er mig. Nå, så værsgo. Tak. Det kom lige i tækkene, da toget løb ind. Det er fra tante. Kom hun med toget i morgen formiddag. Ah. Jeg så ikke lige at lov at stå af og tage hjem igen. Nej, du har lovet at blive her og hjælpe os med Charles' tante, ikke? Hvorfor skal folk, der har svært ved at sige nej, altid misbruges? Tak, så kører vi. Ja.